Og vi byder velkommen til dette års verdensmesterskab i nøddefræs. Deltager nummer 1, Frederik Roth Nielsen. Kan du lige sige, kan du vinke? Nej, det kan du ikke, det var jeg. Nej, jeg kan vinke. Og deltager nummer 2, Anders Roth Nielsen. Kan du heller vinke? Nej. Nå, spasser. Se, her er den første nød. Det her er for det øvrigt nødder uden chili. Og her har vi nødder, fandt han den der, med chili. Og der er 3 nødder på gulvet. Er I klar? Ja. 3, 2, 1. Er der nogen af jer, der skal tisse? Nej. Go! Nej, hey, du er disket. Du er tasket. Du må da ikke tage hans nødder. Det er fordi, du tog min. Den er lige der. Okay. Hey, kan du min nød? Okay. Nej, det var ikke en nød, Anders. Det var en harpølle, det der. Og vinderne er den sorte dræbersnegl går amok. Yes.